Ja, så vil jeg sige goddag og velkommen til Åse i det kreative hjørne. Tak. Er du kommet godt igennem sommeren? Jo, det har været dejligt. Og det du har været haft skønt sommer. Ja, ja. Okay. Det er jo sommer endnu. Du har været i det store udland, ved jeg. Ja. Har du så fået nogle gode idéer med hjem? Nej, det synes ikke jeg ikke. Nej, det synes jeg ikke. Nej, du har holdt ferie. Jeg har holdt ferie, ja. Hvad har du så tænkt dig, at vi skulle kigge? Jeg kan se, at du har en masse liggende. Fortæl lidt om det. Jamen, jeg gik ud i haven og tog det, der var først for. Det er jo utroligt, hvad man kan få ud af sådan en hortensia her. Ja. De er utrolig gode til alt muligt. De falder ikke sammen, ligesom de fleste blomster gør og krøller til ingenting. De bliver ved med at være sådan her. Ja. Det, der er med dem, det er, at man kan aldrig vide, hvad farve det ender op med at have. Bliver den grøn? Den her, den bliver ved med at være sådan grøn. Man kan godt få sådan lidt sandfarve-agtig. Ja. Okay. Den her, den lavede for 14 dage siden. Ja. Og der havde den, der var den rød. Og der var den rød? Der var den rød. Så det er meget svært at sige, hvad farve den bliver. Ja. Men som regel, så bliver det jo sådan ens farve, så det bliver jo pænt. Altså, det er meget sjældent, at der er en, der falder ud og får en helt forkert farve i forhold til de andre. Og det er så spændende at se, hvad det ender med. Ja. Så, men de er gode til at dekorationer, fordi at de netop ikke falder sammen. Og de er dejlige at bruge, fordi man kan bruge dem i frisk tilstand. Ja. Og så forandrer de sig ikke. Nej. De knækker ikke, og de er lettere at have med at gøre. Ja. Det er ikke sådan nogle tørre pinde. De taber heller ikke blomsterne. Nej, gør de nemlig ikke. Okay. Så der var jeg tænkt mig, at vi skulle prøve at lave noget en dekoration til at stille på bordet, for eksempel. Ja. Og så har jeg tænkt mig, at der skulle noget på de der kedelige lysestager der. Der kunne man lige lave sådan en krans rundt. Også med blomster? Ja. Ja, okay. Og det er... Der er simpelthen ikke så mange ben i. Nej, lad os se. Det siger du. Ja. Jeg starter med at tage sådan en af de der berømte stoltrådpinde her. Som vi har siddet og slåsset med for at lære det, ikke? Jo, det har jeg hørt flere har gjort i hvert fald. Ja. Så, men det er altså elefanttråd. Det er sådan lidt tykkere. Jeg fandt lige over i vores køkken her, der fandt jeg lige sådan en rund en her. Ja. Det kommer ikke så nøje, om den er helt sådan. Om den er stor nok. Du skal bare lige have sådan. Ja. Så laver jeg åbningen. Jeg lukker den ikke endnu, fordi så er den lettere at have med at gøre, når du skal stå og dreje rundt. Så gør jeg det, at jeg deler den i mindre stykker. Jeg laver simpelthen sådan nogle små buketter her. Buketter, ja. Ja. Okay. Tager fra hinanden. Det er simpelthen ikke, fordi der går så mange. Det er sådan en ganske almindelig krans her. Og så samler jeg dem simpelthen bare. Tager rullestoltråd. Ja. Og så starter jeg lige lidt ude. Ja. Så den der dimsedut her, jeg har lavet her. Prøv at lægge det hen, så vi bedre kan se det. Ja. Den kan vi komme ind i, når vi skal runde den færdig her. Og så kører jeg ellers bare ud af. Lukker du den sammen? Så lukker jeg den sammen med den der. Skal vi lige have startet her. Så den sidder fast. Og så er der simpelthen bare stramt til. Og så er den næste og den næste. Og den næste og den næste og den næste. Og som sagt, så altså det forandrer sig ikke, så man behøver ikke at tænke på, at de skal sidde så tæt, fordi at de krøller sammen og bliver til ingenting. Og det gør de ikke, nej. Det gør de ikke. Det eneste, der sker, det er, at måske farven forandrer sig, ikke? Den bliver ikke ved med at have den der rødlige farve der. Den går over og bliver sådan lidt blå-lilla. Det kan jeg nu også godt se nogle steder der. Kan se, der er sådan lidt blåt tilbage. Men det chancerer utroligt flot. Det ser næsten ud, som om man har bejset dem. Kommer jeg sådan til at tænke på, når jeg ser dem. Ja, det ser sjovt ud. At man har dyppet dem i noget bejse. Og de kan faktisk holde utroligt længe. Det kan de. Det kan de. Og det, der er jo genialt ved de der, det er, at den der, den er 14 dage gammel. Den er 14 dage gammel. Den holder sig meget godt. Den holder sig meget godt. Så kan man sige, jamen, så kan det godt være, at man er træt af at se den, når man når hen i november, december måned. Så finder man lige guldsprayen frem. Uh-huh. Så har man altså en juledekoration, ikke? Jo, det er da rigtigt. Eller sølvspray, hvis det er moderne. Det kan man fuldstændig selv om. Og det glimmer, og ja, det er rigtigt. Fra det ene år til det andet. Ja. Nogle gange skal alt være guld, og nogle gange næste år skal alt være sølv. Ikke? Så alt det, man har købt, det kan man ikke bruge til noget, undtagen man køber en dåse spray. Ja, så kan man spraye det om igen. Ja.
Men I kan nok se, det er... Det er meget flot. Altså, tager ingen tid lige at dreje rundt, fordi buketterne er samlet. Ja. Normalt, når man sidder med blomster, så skal man sådan tage en og en og sætte sammen og lave små buketter og sådan noget. Det kan jeg godt se. Det er, her der er det simpelthen samlet. I små bitte buketter derinde. Det er en køn blomst. Den er utrolig flot. Og den er også flot at presse. Ja. Simpelthen tørre og sætte i en ramme, man kan lave. Jamen altså, der er ikke den ting, man ikke kan lave. Det kunne du jo vise os en dag. Det kunne man godt forestille sig. Lave sådan noget presset noget. Jeg skal lige have færdig en blomst mere her. Ja. Er det til skålen der, du vil lave? Ja, det havde jeg faktisk forestillet mig. Okay. Fordi så skal jeg vise, at man kan sætte et lys i. Ja. Man kan også bruge en tallerken, eller man kan bruge mange ting. Hvad man nu har. Det er det der med fantasien, der har nogle grænser. Og hvad man selv synes, der er pænt. Ja. Eller hvad man har, ikke? Fordi det der er jo sjovt med sådan nogle ting. Ved du hvad, den kan man faktisk også bruge til. Fortsæt bare. Ja. Det er bare mig, der er ruder. Ja. Den kan man faktisk også bruge til chokolade til jul. Det kan man sagtens. Ja, ja. Jamen, der kan ligge mange ting nede i den der. Men det sjove, det er jo altså at finde noget i et skab, som man har i forvejen. Ikke? Ja. Så man ikke skal ud og købe noget. Man har altid et eller andet i skabet, man kan bruge til et eller andet. Det bør man have i hvert fald. Ja. Okay. Det var fint. Så er vi ved at være, være rundt rundt. Så er du ved at være helt nede. Så kunne man også gøre det, hvis man synes, at man vil stoppe her. Så kunne man lave sådan en sød lille krans, halv krans, med en sløjfe på begge sider. Det kan man også, Det kunne man også vælge at gøre. Nu har jeg altså valgt at lave en krans. Ja. Skal jeg lige have den afsluttet her. Og så har jeg lavet sådan en lykke herover til at afslutte med, fordi så løber den ikke fra hinanden. Nej. Kan man nogle gange godt risikere, at den gør, hvis man bare kører det ud af. Den blev for voldsom. Det er altid lukningen, der er lidt sværere at lave. Ja, flytter jeg den der lidt, så du ikke står og slås med den. Så lader jeg den lige sidde derude, så bukker jeg lige den der om igen. Nå, så bukker du den der. Jeg har lavet sådan en lykke her. Ja. Og så kører den der ind i her. Okay. Jeg laver sådan en lille hægte, faktisk. Jeg laver simpelthen en hægte, ja. Ja. Og så kører jeg den lige tilbage igen. Det kan godt være lidt svært at se. Nej. Sådan. Ja. Lad os lige prøve at vise den, sådan, så folk kan se, hvad så man kan se, den er kørt ind i hinanden. Se det. Det er sådan, man hæfter dem ind i hinanden og bukker dem. Lav to lykker og kører dem sammen. Ja, det er jo smart. Så skal vi bare lige have den lukket her med en blomst. Og selvom den er smart, så skal den alligevel... Så kan den godt tåle, når man rører ved den også, ikke? Jo. Ja. Det kan den godt. Den er også rimelig hårdfør, når man sådan tager ved den. Ja, man er så bange for, at man skal hive dem af, men der sker ikke noget ved det. Det gør der ikke, nej. Den der bare simpelthen ikke spor, når den bliver tør. Nej. Det er helt utroligt. Så skal vi lige have lavet den lukning her. Det ser godt nok ikke så svært ud. Det er det altså. Godt være, det er det. Det er det altså ikke. Nej, den er meget, meget flot. Man skal bare ind og have ved. Hold dem, hold dem ind her med sin tommeltot. Hold godt sammen på dem. Og så holde her samtidig med, at du kører rundt det. Og så slipper man. Det er fint. Skal jeg lige have fundet en her. Jeg synes, de er lidt store, de der. Og den er måske for stor. Ja, lige store nok. Det er det, når man går over og tager en anden blomst. Ja. Så kan de godt være lidt forskellige. Det gør ikke noget. I sidste ende får de jo samme farve, sikkert, ikke? Jo, det gør de jo. Og hvis ikke de gør, så finder man guld eller sølvspring frem, ikke? Og lapper lidt på det, ja. Og lapper lidt på det, ja. Ja, det kan man jo have sagt. Det har saksen ikke så godt af. Der skal man bruge en speciel tang. Ja. Sådan. Det ser meget flot ud. Og det løber altså ingen steder. Man ruller lige et par gange her rundt. Og man ser jo ikke bagsiden. Det gør man ikke. Nej. Sådan. Meget fint. Så har man lavet en lille græns her. Ja. Hvad gør du så? Så havde jeg faktisk tænkt, at den skulle ligge der. Ej, så ser det jo egentlig dekorativt ud, men man kunne også sætte lys i. Det kunne også være så kunne man, var den køn. Man kunne også bare tage en underkop eller... En lille fin skål. Ja, altså hvad man, nu har. Hvad man har, ikke? Ja. Så har man en sød dekoration. Ja. Hvad med de der sådan, troldpil, du har stjålet der? Hvad kan man bruge sådan nogen til? Ja, hvad kan man bruge dem til?
du har ikke stjålet altså, kan... Du har taget dem i jeg din egen have. Jeg har taget dem i min egen have. Jeg har ikke stjålet dem. Du har nappet dem. Jeg har nappet dem. Ja. Altså... Men den går jo også så stærkt, så man kan jo sagtens... Man kan ikke se, at man tager i den. Nej, overhovedet ikke. Jamen, i sig selv er den jo utrolig dekorativ. Ja. Den krøller bladene lidt sammen, når den bliver tørret. Ja. Det, man kunne gøre ved bare sådan en gren, man har her, det var... Skal jeg se her. Hvis man gjorde det... Du vikler den bare rundt om en af grenene. Vikler den bare rundt, sådan, ja. Så den ikke er så flyvsk. Ja. Havde jeg så haft en, der var lige så kraftig, så kunne jeg have gjort det fra den anden ende ja. Og bundet den sammen her. Ja. Så havde man faktisk en meget sød dørdekoration. Nå, så kunne man sætte en lille sløjfe på. Så kunne man sætte en sløjfe på i begge ja. Sider her. Hvad gør man så for at få den sat fast? Hvad gør man derop? Det, jeg vil vælge at gøre, det er der, hvor jeg har taget den. Ja. Lav en fuldstændig mane til den ja. Her, og så tager en i den anden ind, og så ja. Binder dem fast på midten. Bare lige med et stykke stoltråd. Ja. Og så bare et stykke stoltråd i heroppe. Ja, og til at hænge eller fast bruge det, der er der i forvejen. Ja, der er jo sådan en lille hul der. Der er et hul der. Det er bare lige ja. Ind på et søm. Ja. Og så en stor, flot, dejlig sløjf. Ja. Så har du en sød dekoration. Både ude og inde. Ja, ja og selvom den visner, så er bladene jo kønne også. Det er det. Og når de helt falder af, så kan man sprøjte den. Det kunne man godt vælge ja, at gøre. Det kunne man jo gøre. Ja. Det er jo så der er, de er også faktisk gode. Ret gode. De er også gode i bunden af en dekoration, nu, ja. som der, ja. I stedet for de her. Ikke? Ja, altså bare at lade dem hænge ned. Ja. Jamen, de er meget kønne. Ja. Det er de. Selvfølgelig forandrer de sig, når de har været klippet af et stykke tid. Ikke? Det gør de, fordi ja. De krøller sådan lidt sammen. Ikke? Det gør men det er en meget god idé, det synes ja, jeg. Det er meget bare sådan her, og så ja. Lave en mane til, og så binde dem sammen. Ja, og så hænge den op. Ja. Med et eller andet det er en sød velkomstdør. Ja. Frisk og dejlig at se ja. På. Det var dog nogle herlige ting, du har haft med i dag. Det må jeg da nok lige sige. Jeg håber i hvert fald, det har givet nogle idéer. Det har det. Det er jeg helt sikker på. Og vi vil selvfølgelig gerne se dig igen senere på året, når det nærmer sig ved juletid. Ja, men så kunne vi jo finde ud af et eller andet. Ja. Fordi der har du gerne. Måske så nogle nye idéer ja, til et eller andet, man kunne. Det er jeg helt sikker på, jeg har. Det lyder godt. Så siger jeg tak for nu. Det var hyggeligt. Det var det i hvert fald.